Hej. Hej. Det er mig, der ejer den her kanal. Og Jeg er hendes det er min veninde. skørveninde. Blondinen, der ikke rigtig er blondine. Falsk blondine. Falsk blondine. Ja, vi ved ikke helt, hvad vi skal lave, så vi har overvejet nogle ting. Og vi har overvejet hauls og sådan noget, men det er så langt, folk bare snakker om sig selv. Og det plejer at kede mig næsten til døde. Jeg ved ikke, hvad du synes, men jeg synes, det er vildt kedeligt at se på hauls. Så kedeligt. Det er ikke så altid noget, der interesserer mig. Men tænk, nu snakker jeg med mig selv, det er kedeligt, ikke? Vi tænkte, at hun er blondine, det er vildt. At vi kunne lave en video om, hvad I har lyst til. I kan skrive ned i kommentaren en udfordring, eller skrive en vits, eller skriv et eller andet meningsløst. Skriv, hvad du har lyst til ned i kommentaren, så laver vi en video. Til dig. Du kan også skrive om dig selv, og så fortæller vi om dig i en video. Ja. Vi keder os bare lige nu, så det er det. Vi prøver bare at finde på noget at lave. Og så havde jeg den her kanal, og Ja. Derovre med os, vi er ikke så gode til det her, men bare skriv, hvad I har lyst til. Vi klipper i det. Så vi klipper i det. Nej, vi gør ej. Ej, nu kommer vi til at sige, ups. Ja, nu har vi... vi laver fejl og sådan noget, det... Alle laver fejl, ikke? Jamen, vi har fået den der idé, som I bare skriver en udfordring. Hvis det I vil have, eller en joke, har jeg forklaret det her. Skriv noget meningsløst. Skriv noget meningsløst, skriv noget, og så laver vi en video. Vi har masser af tid, vi keder os helt vildt. Tak. Hej hej.